Jeg tjekker lige for stoffer, ikke? Hey, rammer, lad mig ned. Kræft helvede. Det er så der, de går hen og bliver ret usynlige. Kan jeg ikke se ham? Og det kan godt være, at jeg så har jeg lært pistolen for ingen verdens nytte, mand. Andre gange til gengæld, så er der så også fordele ved den nye metode. Det er politiet! Hey! Bukserne ned! Her for nylig er en af mine kolleger blevet afskediget grundet den nye reform. Det sker jo, når man skal ind og anholde en lækker kvinde i ved fristelserne. Så nu korset bliver alveret. Ring til DNO, hvis I godt kunne tænke på politimand, så sender vi jer en blanket! Bukserne ned. Damn! Bukserne ned. Sådan skal jeg gøre. Du smiler lidt for meget. Det er sådan, jeg er lidt for meget. Okay. Lidt for meget sådan, ja, han er i uniform, ikke? Hælder op, det er politiet. Nej, ikke hælder op. Stop, det er politiet. Stop. Okay. Nej, jeg vil ikke. Kom nu, jeg tager bukserne først, okay? Altså tager du på at knæde, det gør han ikke. Men det var fordi den stivede knæde først på vej ned til foden, ikke? Hey, bukserne ned. Okay.